Jeg hedder Claus Ellebjerg Due. Jeg er ejer og forretningsansvarlig for virksomheden Inopi. Inopi er en IT-virksomhed, som hjælper med at forbinde mennesker digitalt. Vi har to forretningsområder. Det ene det er digital forretning, det er at hjælpe forretningen og IT til at hænge sammen. Og den anden forretningsområde hedder Boardplace, og det er til digitalisering af bestyrelsesarbejdet og hele den proces, der er omkring det. Jeg er medlem af CFL's netværksgruppe for ejerledere, har været det i 3 år. Det er en gruppe, der holder godt sammen. Vi er en 25, tror jeg, medlemmer. En 14-18 stykker stiller op hver evig eneste gang. Nogle gange lidt flere. Vi har nogle gode diskussioner, nogle gode drøftelser og nogle gode regler om at kunne tage ting op i gruppen, uden at vi er bange for, at det kommer ud til andre. Vi styrer egentlig selv vores agendaer, hvad der skal foregå de næste par gange. Vi har en bruttoliste, som vi får god inspiration fra, fra vores facilitator fra CFL, men vi diskuterer det fra netværksmøde til netværksmøde, hvad det er, der er ideen med næste seance. Og så har vi døgnmøde en gang om året, som jeg synes er det, der giver det sociale element om at virkelig lære hinanden at kende og finde ud af, hvem der ikke kan spille billiard og hvem der kan. Så ja, det synes jeg er rigtig godt. Jeg vil jo gerne anbefale folk at stille op i netværket, men udelukkende, hvis man har lyst til at bruge sin tid på det. Ikke at melde sig ind på former og så lade være med at dukke op, fordi en del af nerven i et netværk, det er, at man kommer hver gang og har denne her dialog med hinanden og fortrolighed, og det får man altså godt, hvis man dukker op. Så hvis man har lyst til det, så kan jeg varmt anbefale det. Jeg synes, det er godt.